Dette er en screencast af min video af spydkast. Jeg synes, at når vi kigger på videoen her, så synes jeg, at man kan se, at benarbejdet det er ganske udmærket. Og jeg synes, at de 3 sidste trin og et step, de er ganske fine. Hvis vi lige prøver at pause den her, så kan vi se, at der er det første trin der, og så ud i et step. Og der er ikke nogen dobbeltstep i benarbejdet, og jeg fumler heller ikke med selve trinene. Hvis vi fokuserer lidt mere på hvor det ikke var så perfekt i mit kast, så er det op ved armen her. Først og fremmest så er det at benarbejde, når jeg er ude i mit step her, så skulle armen gerne være meget tæt på strukket, og det er den, som man kan se her, ikke. Udover det, så hvis vi kigger lidt på angrebsvinklen, så her, så kan vi se, at min angrebsvinkel den er alt for stor. Da angrebsvinklen den skal være sådan omkring 0 grader, for et ideelt kast 0 grader. Lidt højere er ok, men helst 0 grader. Og der kan vi så se, at min angrebsvinkel den er meget højere end 0. Den er helt op ved cirka 30 grader. Og det er så en ting, jeg skal fokusere meget på, er at få angrebsvinklen ned. Det skal jeg højst sandsynligt fokusere mere på end benarbejdet. Derudover så overtræder jeg, og det gør jeg faktisk konsekvent mange gange. Når jeg har taget mit sidste trin, så går jeg konsekvent ud over linjen. Også noget jeg skal arbejde på, så jeg ikke overtræder til det endelige OL på første stadion. Det var så min video om mit spydkast. I kan lige få lov til at se videoen en gang til, og ellers har jeg ikke rigtig mere at sige. Og det var så det.